Ja, tak. For 5 år siden, der læste jeg en artikel på internettet, hvor der stod, at en kugle på den her størrelse kan levere alt den energi, jeg har brug for til hele mit liv. Og så tænkte jeg, det passer godt nok ikke. I samme artikel, der stod også, at der er nok thorium i alle lande i hele verden til at levere energi til de lande i tusindvis af år. Og der stod også i den første artikel, jeg læste, at thorium er næsten gratis. Jeg tænkte, at det er simpelthen for godt til at være sandt. Det tror jeg ikke en skid på, og så lagde jeg det væk. Og så er jeg sådan en fyr, der læser rigtig mange teknologinyheder. Og så kom det tilbage nogle gange i løbet af de næste par år med lignende artikler. Og på et tidspunkt, jeg tror, da jeg læste den 6. eller sådan noget, så gik jeg hjem og regnede ud, kan det virkelig passe, at der er så meget energi i sådan en kugle her? Thorium er et grundstof, og det er let at slå op på Wikipedia, der står alle tallene, så det var faktisk ret nemt at regne ud, og ja, det er rigtigt. Hvis man brænder alt det thorium af, der er i sådan en kugle, så er der nok energi til hele ens livsforbrug. Og ikke bare elektricitet, det er alting. Altså det er opvarmning af huse, det er produktion af fødevarer, det er produktion af biler, huse og veje og hospitaler og flybrændstof og alt, hvad I kan tænke sig, at vi bruger energi igennem vores liv. Så det er rigtig meget energi. Men da jeg havde læst nogle af de der artikler, så tænkte jeg, det var lige godt mærkeligt. Hvis det er så godt, hvorfor findes det så ikke? Og allerførst, da jeg havde regnet ud, at det var rigtigt det med kuglen, så tænkte jeg, at det er garanteret, fordi thorium det er mega dyrt. Og så gik jeg på internettet for at finde ud af, hvor kan jeg købe noget thorium, og hvad koster det? Og det kan man ikke købe. Så brugte jeg lidt mere tid, og så fandt jeg ud af, at der er faktisk thorium i rigelige mængder, og man har lavet minedrift på det, og man ved sådan cirka, hvad prisen vil være, men der er ikke nogen kommerciel minedrift i dag, og derfor er der ikke rigtig noget marked. Men det er rigtigt, at der er nok thorium, så hvis man driver minedrift på det, så kommer prisen selvfølgelig ned på næsten ingenting. Altså typisk $10 for sådan en kugle her, som kan levere energi til hele ens liv. Nå, tænkte jeg, men hvorfor har vi det så ikke, hvis det er så smart? Der må være et eller andet i vejen. Og jeg kiggede lidt videre på internet. På det tidspunkt, der var jeg blevet sådan lidt inspireret og sådan tænkte, hvor er hemmeligheden i det her? Og jeg søgte videre, så tænkte jeg, men det er fordi den der maskine, man skal bruge for at omdanne den her kugle til energi, den er garanteret helt umulig at lave. Det er sådan noget ligesom fusionsenergi. Det kommer aldrig. Det er helt umuligt. Men på det tidspunkt, så var jeg gået på nettet og begyndt at chatte med nogen i andre lande, og prøve at finde ud af, hvordan det virker. Og der var nogle af dem, der skrev til mig, jamen jo, man havde faktisk lavet sådan en maskine tilbage i 60'erne. Den kørte godt nok ikke på thoriumenergi, men den kørte på noget, der hedder uran 233, som I har hørt om tidligere. Det er det, som man laver thorium om til. Og den havde kørt i mange år der tilbage i 60'erne. Det virkede helt fint. Og den havde ikke taget ret mange år at bygge, og den var heller ikke særlig dyr. Så tænkte jeg, nu bliver det godt nok endnu mere mystisk det hele. Hvis man har lavet maskinen, og man ved, at det hele virker, hvorfor har vi det så ikke? Og det brugte jeg så nogle år på at prøve at finde ud af. Søgte rundt på internettet, spurgte på forskellige fora og sådan noget. Og så i 2013, der ringede jeg rundt til nogle folk på DTU og nogle fra Niels Bohr Instituttet. Jeg spurgte, om der var nogen, der vidste noget om thoriumenergi. Der var ikke nogen, der vidste noget om thoriumenergi. Det passer ikke helt. Der var nogle enkelte, der vidste noget om det. Og de var cirka samme sted som mig. De forstod heller ikke, hvorfor det virkede eller ikke virkede. Det var mystisk, tænker jeg. Så meldte jeg mig til den største internationale konference, der var om thoriumenergi i CERN i Schweiz, og tog derned, og der fik jeg god mulighed for at stille en masse af de spørgsmål, som jeg ikke havde forstået. Og det tog en uge, og der mødte jeg også Jonna og hendes mand dernede, og vi var de eneste danskere, der var dernede til den konference. Og jeg er jo den eneste dansker, der har været til alle de efterfølgende konferencer. Jeg fik skabt et rigtig godt netværk den uge, hvor jeg var dernede, og da jeg kom hjem, så forstod jeg, hvad der var problemet, og hvad der ikke var problemet, og hvordan det hele hang sammen. Og da jeg kom hjem, så tog jeg over og talte med nogle kemikere på DTU, for at stille de sidste spørgsmål, som jeg ikke helt havde fået svar på dernede. Fordi hvis vi skal få det her til at virke, thoriumenergi, sådan som jeg står og fortæller om det her med, at der er energi i sådan en kugle her, så er det en ny form for kraftværker, vi skal lave. Det er noget, der hedder molten salt reactors. Og vi har været lidt inde på det tidligere. Og det er simpelthen det, der er nødvendigt, hvis vi skal få al den energi, der er ud af thorium. Og for at lave det, så skal man forstå en masse kemi. Lang historie kort. I hvert fald så fandt jeg ud af, at der ikke er nogen tekniske begrænsninger for, at det kan lade sig gøre. Men der er en masse politiske problematikker, som skal løses. Og det kan jeg prøve måske at komme tilbage til. Men i virkeligheden, nu er vi jo i Folketinget, og vi bliver nødt til at få lidt politisk input ind i det her. Og det, som den her graf virker, den beskriver i virkeligheden, hvorfor jeg elsker det her, hvorfor jeg arbejder med det i min fritid.
Fordi op af y-aksen, der har vi noget, der hedder Social Progress Index. Det er et tal, som man bruger i FN-sammenhæng til at holde øje med, hvor meget velstand er der i de forskellige lande i verden. Det tal det er beregnet på en masse andre tal, altså typisk over 100 parametre, sådan noget som børnedødelighed og gennemsnitslevealder og adgang til hospitaler og læger og fri adgang til skoler og ligestilling mellem mænd og kvinder og alle sådan nogle parametre, man normalt siger, at hvis man har adgang til de her ting, jamen, så er der ligestilling. Eller slutter, så er der velstand i det land. Og det, der er meget vigtigt her, det er at lægge mærke til, ud af x-aksen, der har vi, hvor meget energi de forskellige lande de bruger. Og det er vigtigt at lægge mærke til, at den akse den er logaritmisk. Og det vil sige, at hvis man vil have noget mere velstand, så skal man bruge meget mere energi. Og den her graf, det er simpelthen et empirisk bevis på, at hvis man ikke har masser af energi, så kan man ikke få velstand. Og I kan prøve at se nogle af dem, der er helt nede i bunden af kurven. Hvis de skal have meget mere velstand, så skal de ikke fordoble, hvor meget energi de har. Nej, de skal 10-doble, eller 20-doble, eller 30-doble så meget energi, hvis de vil op og have en velstand, der minder om den, vi har. Og der er aldrig nogensinde nogen land i hele verden, der er bevist, at det kan lade sig gøre at komme ret langt væk fra den stiplede linje der i midten. Og det er en ret vigtig pointe, fordi det betyder, at lige så længe, som vi ikke har energi nok til mennesker i verden, i Danmark har vi masser af energi, vi har ikke noget problem, og vi har som regel også god velstand, men der er jo 5 milliarder mennesker i verden, som ikke har adgang til energi, og de har ikke den velstand, og så længe de ikke har det, så vil vi ved med at se konflikter og migration og alle de ting. Og det er lige meget, hvad politikerne herinde beslutter. Vi bliver ved med at se migration i store mængder og konflikter, hvis vi ikke løser energiproblemet. Og det er det, der får mig til at arbejde med thoriumenergi. Hvis vi også lige kigger lidt på, der er nogle andre kloge mennesker, der har kigget på dem. Hvad er det for nogle udfordringer, vi har i verden, som verden står overfor i dag? Og de har sat de her 7 farvede bokse op og sige, det er de i virkeligheden de store udfordringer, vi har. Og nu kan jeg se, der er mange tilhører, som er på min forældres generation. Og jeg tror, jeg er sikker på, at I vil opleve, at de her udfordringer, der har I tænkt, ligesom mine forældre, at det er en alt for stor mundfuld. Det kan vi simpelthen ikke tage på os og løse de problemer for verden. Og det er også enig i, at det var en alt for stor mundfuld for 50 år siden måske. Men faktisk så er der begyndt at ske nogle rigtig spændende ting, fordi de 3 bokser helt over til højre, den primære teknologi, der skal til for at løse de problemer, det er informationsteknologi. Og der er nogle kæmpe store firmaer i verden, og nogle rigtig, rigtig dygtige mennesker, der arbejder virkelig hårdt på at løse de problemer. Og de laver kæmpe fremskridt. Det ved I også de sidste 20 år, hvad fremskridt der er sket inden for informationsteknologien. Og næsten hver måned hører man om nye fremskridt. Og jeg tror på, at om 10-20 år, så vil vi have løst de fleste af de problemer, der er relateret til de 3 kasser til højre for hele verdens befolkning. Men de problemer, der er over til venstre, den primære ingrediens, man skal have for at løse de problemer, det er ikke den eneste ingrediens, men den primære, det er energi. Og der sker intet på det område. Jeg ser ikke nogen store firmaer, der gør nogen forskel. Der er ikke sket noget de sidste 20 år, som batter noget. Der er sket noget, hvor nogen har ændret noget, nogle få procent. Men der er ikke sket nogen reelle fremskridt. Og jeg ser ikke ret mange dygtige mennesker, der har succes med at komme med noget. Der er nogen, der forsøger, men det bliver som regel spændt ben for dem. Så vi har en kæmpe udfordring som befolkning på den her jordklode, om at vi skal løse nogle af de der problemer. Vi skal skaffe noget mere energi, og det er ikke 5% mere energi. Nej, det er dobbelt så meget, eller 5 gange så meget energi. Og der må vi se på, hvordan kan vi gøre det. Og der er thoriumenergi. Jeg tror helt sikkert på, at det er en af løsningerne. En anden graf, som jeg har lært at kende i løbet af de her 5 år, som jeg har lært om atomkraft, det er den her graf med, at hvad for nogle energikilder slår flest mennesker ihjel. Og der er kulkraft jo den energikilde, som selvfølgelig slår allerflest ihjel. Det, der bare er det mystiske, det er, at vi som mennesker her på jorden har også valgt, at kulkraft det er den, vi bygger allermest af. Altså det virker jo som helt hul i jorden. En ting er, at de fleste mennesker har aldrig hørt om thoriumenergi, og derfor har de ikke nogen holdning til det. Men det er da hul i hovedet, at vi bliver ved med at lave så meget kulkraft. Så på hele energipolitiske område, der har vi, det er ligesom vi lever med armen under, eller hovedet under armen. Så er jeg også nødt til at sige lidt om, hvor er det thorium hører hjemme i hele den her debat her, fordi det har været noget broget her til den her debat i dag. Altså hvis vi kigger på hele energisektoren, så er der selvfølgelig en masse debat og sådan noget. Og kernekraft har for en meget, meget lille del af debatten i Danmark. Og thoriumenergi får slet ikke en del af debatten i Danmark. Eller i hvert fald en meget lille.
Og så det, vi arbejder med, det er det, der hedder smeltesaltsreaktor. Det er den lille, lille boble deroppe. Og det er fordi, man kan sagtens lave thoriumenergi på en masse måder, som slet ikke giver nogen god mening. Men hvis man vil lave det på en måde, så det giver mening, så vi rent faktisk kan producere den energi og lave en forskel her i verden, jamen, så skal man op i den der lille boble deroppe. Og faktisk, så skal man endnu videre. Man skal ind i den grønne boble, altså det, der hedder en breeder-reaktor. Og det hørte vi også lidt om lidt tidligere. Og det tror jeg lige ganske kort, jeg vil sige noget om. Altså, jeg ved ikke, om I forstod det før, men en breeder-reaktor, det er lidt ligesom, man kan ikke bare grave thorium op af jorden og så brænde det af. Man er nødt til først, det er ligesom, man får vådt træ, og så skal man tørre det først. Og den der proces med at tørre træet, det skal man bruge en masse energi på. Og det kan man gøre på en effektiv måde, det der med at tørre træet, eller på en død, ineffektiv måde. Og den mest effektive måde, vi kender, det er at gøre det i de her smeltesaltsreaktorer. Og det er derfor, det giver rigtig god mening. Og man skal altså have thorium, det skal man ligesom have tørret først, før man kan brænde det af. Og en breeder-reaktor, det er en ting, hvor man producerer, hvad kan man sige, mere tørret træ, end man brænder af. Så man får altså et overskud af tørret træ efterhånden, som processen kører. Og det er meget vigtigt, fordi så skal man ikke hele tiden bruge noget beriget uran eller et eller andet til at få processen til at køre. Så skal jeg sige lidt om Copenhagen Atomics. Vi er ligesom Seaborg, en virksomhed, som er startet, fordi vi gerne vil gøre en forskel inden for det her område. Vi er sat sammen af 15 mennesker fra DTU og industrien, som laver det her i vores fritid. Det er jo ikke et firma, ligesom et normalt firma, hvor der er ansatte, der får løn, og man har et produkt, og man sælger det, og man får overskud. Vi har ikke noget produkt endnu, og vi har heller ikke nogen ansatte, der får løn. Vi arbejder alle sammen frivilligt på det her i vores fritid. Jeg har været så heldig, at jeg har som sagt rejst rundt til de her konferencer i udlandet, og jeg har mødt en masse af de her andre startups, som findes også i andre lande i verden, og skabt et rigtig godt netværk til folk i udlandet. Og i Copenhagen Atomics, der vil vi rigtig gerne samarbejde med alle mulige firmaer, og også med Seaborg, om at bygge de her reaktorer. Og jeg kan sige, at dengang det er i 2013, da jeg kom hjem fra den der konference i CERN, der startede jeg noget, der hedder Copenhagen Thorium Meetup, som er et meetup, hvor vi mødes den første mandag i hver måned og snakker om thoriumenergi og hvad det kan gøre for verden og prøver at diskutere nogle af de her teknologispørgsmål. Vi holder det også på mandag. Jeg er dog ikke sikker på, at jeg selv kan deltage på mandag, men der er I meget velkommen til at komme. Og det var først efter det thorium meetup havde kørt et års tid, at nogle af os her kom til at lære hinanden at kende, og der begyndte at ske noget i Danmark. Og nu har vi så fået skabt to startup virksomheder. Dog er det ikke virksomheder med omsætning, men det er trods alt to virksomheder på den internationale bane, som prøver at gøre en forskel. Og vi har faktisk noget rigtig spændende teknologi i Danmark, som kan gøre en forskel inden for materialteknologi og korrosion og måleteknologi og sådan noget. Det vi ønsker at lave i Copenhagen Atomics, det er en waste burner, altså en molten salt reactor i en 40-fods container, som kan brænde radioaktivt affald af. Og vi har jo ikke noget radioaktivt brændselsaffald i Danmark, så det bliver ikke i Danmark, det kommer til at ske. Men vi håber på, at vi kan lave det i samarbejde med firmaer fra andre lande og eksportere teknologien. Og det vi er rigtig gode til i Copenhagen Atomics, det er kemidelen, det er måleteknologidelen, og så er det kontroldelen. Og jeg tror, min tid er gået nu, men jeg vil lige efterlade med den her slide, som bare repeterer nogle af fordelene ved thoriumenergi. Godt. Jamen tak.